Så vi må lige skyde med kvarter, så du har ret. De har lidt udspil. Og i mellemtiden er også lidt bagfra her. For Jannik Dahlqvist fuldstændig til at løbe. Og spillet Rødovre. Ja, der var folk ligesom at mærke rammen og stemningen, og det er fedt, at Rødovre får udlignet her. Godt mål. Fint spillet ind i slottet her, så som bare ligger den ind til Frederik Nielsen, der vender rundt og scorer. Og igen Jannik Dahlqvist, som viser sin... Dejligt tålmodigt til at starte med. Ja, og de flytter bolden godt, lidt modsat Rødovre, som... Jannik Dahlqvist, tror jeg, vi kan se her. Kan stort set ikke se tindagel før bolden, så kan det godt blive rigtig svært for dem at forvente det her. Og så er der også skiftet kæde, og så... Luften, hvor han flugter den i kassen, og Jakob Hansen fuldstændig prisskidt. Kajgaard lægger den ind der. Og lige farvel og tak til en Rødovre forsvar, så kan altså lægge den over. Til unge Magnus Nyeng her. En flot, flot scoring. Mathias Søby, det ser her, der er slet ikke nogen Frederikshavner i nærheden, og sætter han altså helt op i hjørnet. Og så er en kæmpe fejl, August Mathias. Stor mulighed. Og den udnytter han prompte. Nielsen er altså rigtig skarp på de her 1-mod-1 situationer med målmanden, og sætter den altså op. Powerplay-periode, de har haft det her bortsvar, de ikke har fået scoret. Det må man sige, og så er Frederikshavn den anden vej. Og så kan vi se selvfølgelig. Lang bold for Søren Bjerregaard. Altså godt lagt af Søren Bjerregaard, og så Jakob Hansen satser. Og hjørnet efter. Så var der en reducering her. Ja, ud for at score, så at sige.